Bom, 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 bom. Her er vores morder og vores offer. Filmer du? 3, 2, 1, løb. Okay. Nu. Stop. Løb. Jeg sagde løb, ikke gå væk. Løb. Så går hun med igen. Spræl. Hvorfor stiger du på? Spræt. Sprælle! Spræt. Du skal sprælle! Fucking spræt. Hey. Prøv at vågne her. Okay. Hey. Så skræm du. Spjæt. Du siger lov til at sprælle. Jamen, jeg sprællede faktisk meget. Klaptræ. Vent. Klaptræ. Så kører vi. Ja, jeg ved. Nej, vent lige lidt. Din arm kan ikke bare ned. Fuck voldtægtsmanden. Okay, klar. Op for satan, jeg tror det er en tissel. Sådan med øjenmundene. Ikke sådan, det er synd for mig. Øjenmundene. Øjenmundene. Som om, det er synd for mig. Agtig, ikke? Altså munden skal sådan en. Du er ganske normal. Ja. Lasse fisser af. Du kunne have stukket den der pincet ned i skulderen. Nakam. Sønder et. Løb. Nej, der går en kar. For helvede. Kig længere bagud. Det er sgu da ikke kun der, du skal have, så sådan her. Det står på skulderen. Nej, det er sådan lige her. Så skæm jeg. Gå for helvede. Skrid.